Jeg synes, at det er rart i naturvidenskabelige fag, at vi kan arbejde meget konkret med tingene. Sådan, nogle ting, der er meget hverdagsnære, og ikke sådan alt for fortolkende og analyserende. Her går så mange mennesker, så er der altid mulighed for at finde nogle mennesker med de samme interesser og de samme ambitioner som en selv. Ligesom at musikeleverne, de har musikhuset, og de boglige, de har det boglige område, så har vi science-området. Det er et helt nyt område med masser af fine laboratorier, og der er masser af muligheder for at lave forsøg og undersøge ting. Man har alt det, der skal bruges. Vi har mange forskellige naturvidenskabelige fag. Vi har f.eks. biologi, kemi og matematik, fysik som de mest almindelige. Så har vi også bioteknologi og et nyt fag, astronomi. Vi har endda et lille observatorie. Der er i hvert fald noget for enhver smag. Der går nogle rygter sådan blandt andre folk om, at de naturvidenskabelige de godt kan være lidt kedelige og nørdede, men det passer ikke i hvert fald. Vi holder de fedeste fester, og der er altid gang i den og godt humør.